Action. Velkommen. Ja, jeg er sådan set på vej ud på en tur. Jeg har simpelthen glemt, og jeg har købt to tebirkes. I sådan post, købt sådan et kvikpostbrev frimærke til 29 kroner. Så købte jeg to tebirkes med, fordi jeg har betalt på min Mastercard. Så okay, jeg kunne selvfølgelig godt gå en tur og spise den, når jeg kommer tilbage. Nu ved jeg ikke, hvad jeg skal spise med. Så putte smør og ost på. Jeg kunne sådan set godt have gemt det til... Godt have gemt til jeg kommer hjem. Yes, vi kan også bare... Jeg kan droppe på tur, vi kan gøre, hvad vi har lyst til. Jeg synes, tror jeg, det er vigtigt, at jeg kommer lidt ud. Også nu, mens den her coronavirus mit ikke er helt voldsomt endnu. Jeg er jo stadig kun 23 smittet i Danmark, det kan jo stige til. Jeg er 10.000 vis, så har jeg sådan lige umiddelbart lyst til at gå tur. Men det kan jeg gøre endnu. Yes, jeg ved ikke, hvornår jeg skal stoppe med at gå tur. Om der er 500 smittet eller 1000. Det går jeg jo an på, hvor det er henne, ja. Der er flest smittet i i Jylland eller på Fyn eller her i Storkøbenhavn. Ja, nok her i Storkøbenhavn. Der bor jeg flest mennesker her i Storkøbenhavn. Jeg vil skyde på, at det bliver her i Indre København. Der bor mange mennesker i Indre København, med baggrund i mange lande, andre lande, Mellemøsten og alt muligt der, som rejser rundt. Er jo nok mest af det, jeg tror, at smitten måske vil sprede sig mest. Ikke i op Rungsted, tror jeg. Der er der er den sådan kvart over 12. Det er altså kun 700 supermarked, så det er altså ikke særlig meget. Skal vi tage en tallerken? Så kan vi sidde med. Det tager ikke noget tid. Nu er jeg åbenbart gået i gang med at spise. Det ved jeg ikke, om jeg skal kalde videoen. Kaldte videoen 12-12. Spiser to stykker tebirkes med smør og ost. Esklokken 12-12. Det har jeg i hvert fald ikke nogen video, der hedder. Nej, lad mig bare komme ud. Det regner jo ikke. Det er jo koldt og sådan lidt irriterende blæst. Men det vil det blive ved med at være, så kan man jo aldrig komme ud. Aldrig komme ud i Danmark. Hvis man venter på, at vejret bliver ordentligt i Danmark, så kommer man jo aldrig ud. Der er jo kun få dage om året, hvor vejret er rigtig lækkert. Og de få dage om året, vejret er rigtig lækkert, så er det jo ikke sikkert, men vi har lyst til at få tur den dag. Men vi har jo de der lange, lyse sommer, der har vi. Vi har lange, lyse sommernætter. Det starter jo snart. Nej, troberne bliver der vist bare mørkt. Hvad er der ikke klokken 6? Jeg forstår sådan noget. Solen står op klokken 6 om morgenen, og så bliver det mørkt klokken 6. Nej, det irriterende er, at solen ikke gælder.
bare gråt overskyet, og det er bare sådan, det virker bare, det bare fortsætter, det er uendeligt. Men er det er ikke kun her, der findes et andet by i Rusland, hvor der er overskyet, tror jeg, 300 dage om året, og sådan noget, ikke kun er. De her tæer, når det bare er sådan gråt overskyet, altså rigtig mange uger træk. Det var noget andet, hvis der bare lige var gråt overskyet 3-4-5 dage, og så var der lige sol 2-3 dage, men det her og blev det jo helt ekstremt. Det er jo bare sådan noget, der fortsætter 100 dage eller sådan noget. Jeg kan huske, at solen har skinnet 2-3 gange. Ja, sidste halve år eller sådan noget. Jeg skal også have sat nyt slange på min mountainbike. Jeg har cyklen stået klar opvendt på hovedet. Den er ikke engang død, så den står der rigtig mange dage. Tænk på, at jeg vil starte med at få hjulet med at pille. Jeg har vendt cyklen om, så baghjulet. Jeg har købt en slange der på 65. Det var derfor, jeg løb tør for penge. Jeg havde hævet 300-400. Og så havde jeg 100 eller andet kroner tilbage, og så købte jeg på slik for 20 kroner en slange 65. Altså, jeg havde ikke nogen penge. Så hævede jeg 800 kroner på min Mastercard. Det er de penge, jeg har tilbage. Nu har jeg 500 tilbage af dem, så at det, jeg har købt de sidste par dage. Det har været på min Mastercard, men det må jeg stoppe med, fordi jeg kan ikke bare trække min kassekredit totalt i bund. Jeg bliver nødt til at være lidt penge tilbage, hvis jeg skal bruge til en måneds husleje. Eller jeg skal bruge 2.000 til at betale nogle afdrag. Nej, hvis jeg nu laver et budget uge før, jeg kan simpelthen se, jamen jeg har ikke penge, jeg kan ikke betale, så kan jeg jo nå at trække nogle penge på min kasse lige for at betale min afdrag. Det kan jeg som en nødløsning. Det har jeg ikke gjort endnu, men det nærmer sig. Det er fordi, at jeg går simpelthen og venter på, jeg mangler to afdrag mere til den der åndssvage gamer-laptop. Så har jeg 600 kroner mere om måneden. Men før det, så fik jeg jo restskat nu. Jeg har fået restskat og skal afdrage lidt over 500. Det kommer oven i det også. Og så skete der det der med min campingting. Der var for 1500 kroner og min campingting, jeg købte for over 10 måneder siden, som aldrig blev betalt. Nå, så kontakter manden mig også oven i alt det der med hans penge, det er klart. Så bliver jeg nødt til at lave en afdragsordning og betale på 100 på det. Der mangler jeg 3 afdrag. Købte jeg også det her åndssvage keyboard på kredit. Jeg skal betale lidt over 900 kroner. Jeg mangler 9 afdrag. Det var ikke så godt. Men til gengæld har jeg måske keyboard, der bare kan ligge der og stå der næste 10 år. Men det skulle jeg så ikke have købt nu.
smagte godt. De var ikke blevet helt tørre nu. Det havde jeg glemt. Har mine sko på, de der. Jeg har Nyborg tænkt på at... Lad os komme ud og gå en tur. Nu skinner solen en lille smule. Lad os skynde os komme ud. Lad os kotte.